God aften. Så klokken 7:15. Kunne godt lige nå at kigge de der affaldsblade igennem, inden de skal smides ud. Der har været et pressemøde med statsministeren og sundhedsministeren alt muligt klokken 6, jeg har set. Jeg har optaget på video også, det bliver uploadet nu. Det er mit coronavirus video. Men jeg tænkte på, at jeg har nok gjort en fejl sidste år, smidt sådan 3-4 poser og sådan noget ud her. Det er fordi, det er blade, som ikke er fine nok, så jeg vil give væk i gave. For eksempel sådan et blad som her. Sådan et her, det vil jeg ikke give væk som reklamegave til Mongo TV, men det virker, man kan jo sagtens læse i det. Og man kan se, hvor det er fra, men nu ved jeg ikke lige, hvor det er her. Det er fra, jeg kan se, det er 1992, så er det trygt. Men at så længe man kan se, hvilken nummerplade er. Hvis du ikke det er nok, at man bare kan se, hvilken år der er. Men der er sådan en stor stak her af alle mulige blade her. Altså, det gjorde før, så jeg har smidt det her, gjorde før, jeg har smidt dem ud, selvom man kunne se på forsiden, hvilken nummer der er. Det er jo forkert. Hvad jeg kunne gøre, det jeg kunne sortere det, alt det med, der mangler forsiden. Men så kan man se, hvilken årstal det er trykt. For eksempel, den er trykt i 1998. Så kan jeg prøve at lægge dem i rækkefølge, dem på 98, 97, 96. 96. Så den er over 2000, den her. Så kan jeg prøve at finde forsiden. Den er fra 1992, den her. Men nogle gange, så de der forsider, de kan også være bukket ind. Jeg har bare så mange andre samlet. Jeg har ikke lyst til at gemme. Man kan selvfølgelig godt læse de her. Man kan sagtens læse, også selvom man ikke ved, hvilke nummer blade det er jo. Men det er jo ikke noget, jeg vil samle på. Det er jo heller ikke noget, jeg vil give væk. Så den er 1992. Og så skal jeg lægge omvendt. Nej, så ligger den nyeste. Så ældste ligger så øverst. Så må jeg gøre det omvendt. De ældste ligger, og så den nyeste 2000. Øverst. Og det er 1998, det var vist hernede. Og så er der en af de her forsider her. Altså den forside fra 1998 her. Dem kan jeg lige lægge en bunke, også og sortere. Efter på samme måde her, med de ældste først. Jeg har gået det så 98 her. Men jeg synes så ikke rigtigt, at jeg kunne finde noget. Så den er for 97, den forside her, eller omslaget. Det er helt omslaget her. Så altså, nogle gange kan man godt finde bladet her, når man sidder og kigger. Det tager bare noget tid, det er 97. Med sådan nogle løse sider kan man selvfølgelig ikke, og det er så 97 også. Det er jo helt omslaget på bladet her. Og 97. Det er bladet her fra 97. Det er så... 2000 og altså 98 og 97. Og 97. Så det bliver så lidt rodet. Det er 97.
Nej, jeg har kigget på nogle af dem. Nogle gange står der på forsiden, er der en henvisning til en historie. Ikke altid, jeg har kigget her. For eksempel, der er noget, der står her. Krigen raser igen. Anders mod Kravvogn. Der er en eller anden henvisning til en historie. Ikke altid, jo. Ungerne, som opfinder side 4. Sådan nogle ting. Så kan jeg kigge i bladet. Det er ret gjort, altså jeg kan ikke finde de ting. Men lad os lige prøve en sidste gang, inden jeg... Det ryger bare en plastikpose, og så ryger det i affald. Så 98. Der har vi en 98 forside. Det her er 93. Det er 93. Altså 1993. Det er fra 1992, så den er ældre, den skal foran der. Det er så 98. Det er defekte omslag. Jeg synes ikke, det er noget, der er værd at gemme på. Fordi jeg tænkte mig at købe mange tusinde. Det er ikke altid, man kan se, men nogle gange så står der reklame for et eller andet inde i bladet, jordbogen over et eller andet. Der er henvisning til andet, noget med noget dato årstal. Det er der ikke lige her, det her, så det her kan man faktisk ikke se, hvornår den her fra, men jeg kan se, at det er sådan en fra 80'erne, 70'erne, 90'erne. Og det er nok en for 90'erne, fordi der er ikke rigtig nogen for 80'erne. Det her, det er et andet Anders Sandblad for 90'erne. Det kan vi lægge ned i bunden, men det kan man ikke se. Det er for 2000, ligesom det her. Det er 97. Det er 97 her. Nej, så har jeg nogle forsider for 2000, nogle løsninger. Det er 97 også. Ja, 97, så skal der jo under 98. 97 og 97 her. Så har vi et kæmpe tyk nummer på. Der er faktisk, det er nok der er det der, men der er taget hul på det. Der er sådan nogle lover der. Den er fra 1999. Har vi ikke nogen af. Der er også to for 2000. Yes, og 2000 her. Og 2000. Trygt og 2000. Og 98, så er faktisk 99 her. Der er så en 94 her. Der var noget for 93 her. Så den skal jeg, der så 94. Nej, så jeg kan finde ud af, hvilken nummer der er. Jeg synes bare ikke, der er nogen grund til at beholde det, når jeg ikke ved, hvad nummer der er. Men man kan selvfølgelig også bare smide forsider ud af det der, så beholde det, man kan læse i her. Det kan man kan jo godt læse i dem, selvom man ikke ved, hvornår de er fra. Jo. Den er så fra 94. Men jeg synes ikke, det er sådan værre at gemme på. Der har vi en 94 her. Og en forside for 99.
Og nu har vi 98 her. Og 2099, jeg kan ikke huske sådan. 98, det var der her. Og 98. Altså nogle gange kan forsiden godt være bukket rundt om. Se, der sidder side 33, det er i hvert fald ikke den første side. Så lige buk siderne om, sådan her er den bukket rigtigt her. Og så er der side 5. Det er fra 90'erne engang, det her. Men hvornår det er, det kan man ikke se. Og man kan se på sideantallet 36 sider. Det er vist efter 1990, var der kun 32 sider. Nej, nogle gange er der et eller andet, som henviser til de næste nummer eller sådan noget. Ikke altid gør det. Så kan du læse videre i næste nummer, og det der, så kan man jo så regne ud. Så det er selvfølgelig nummer 40. Der står fortsat for forrige nummer, det står der ikke. Og 37, 38, 39, der er 40 sider her. Det kan man ikke se, hvornår far så putter den på i bunden her. Og den er 98. Og 98. Det kan man ikke se, der er sådan en skåre, der står ikke noget årstal her. Det er blevet skåret i bunden her, bladet. Det er nok bare sådan et udsalgsblad. Nej, der står 94 her måske. Der står 1994. Det er blevet skåret af hernede på den måde. Der står 94 heroppe, så lad os lægge den ned i... ikke sådan næsten bundet, og så 93, 92, og 94, næh, prøv at se her, der står nummer 39, 94, det gør der jo op i hjørnet, på nogle andre, det er også lidt så jeg ikke, fordi jeg er træt, det står der heroppe. Nummer 38, 94, det står der også. 47, 93, det gør der på nogle af dem. Det må vi lige tjekke. Det skal jeg selvfølgelig lige kigge efter. Og det er 99. Jeg tror, der står nummer 1 her, 99. Tryk de 1998. Ja, men så kan godt være nummer 1, 99. Og så lige tryk før nytår, det kan du sagtens. Så lad os lægge ned til 99. Otteoghalvfems og 97. Nej, hvis jeg ikke har bladet, og der står også her 38, 96. Tryk til 96, så står det oppe i hjørnet. Så
Så skal vi først 97. 97. Fire